Hej venner, og velkommen til den her video. Jeg føler, det er noget tid siden, at jeg har lavet en helt almindelig vlog, hvor jeg egentlig bare filmer, hvad jeg laver i løbet af dagen. Så det er det, at, der kommer til at ske nu her. Jeg er lige ved til dyrlægen med Eddie. Hi, I am very ugly, but you should enjoy the movie anyway. Det viser sig så, at han havde hundenældefeber. Og jeg må ikke spørge mig, hvad hundenældefeber er. Jeg ved bare, at han var en del hævet. Så vi tog lidt over og fik det overstået. Så fik han lige en sprøjte. Og så var han så god som ny. Eller? Men i hvert fald hævelsen, den vil fortage sig i løbet af et par dage. Så det er jo godt nok, at det ikke var værre end det. Og så her senere, så skal jeg til Aarhus, fordi at jeg skal ned og besøge min lillebror. Og jeg skal egentlig også sove der. Og i morgen, der skal vi til fødselsdag hos min nevø. Så vi har lidt på planen, eller lidt på tegnebrættet. Lige nu så holder jeg ud for mine forældre, fordi jeg lige skal ind og hente en luftmadras. Hvad så, Eddie? Det var en hård morgen, hva'? Ja, det var hård. Klokken er altså ikke mere end 8, før at jeg ligesom fandt ud af det her hævelse på Eddie Tøj. Det betyder også, at jeg kørte sådan lidt tidligt, så jeg faktisk ikke engang fået spist morgenmad endnu. Men det skal vi have nu. Eddies morgenmad. Værsgo, Eddie. Haps. Løb. Og Kaspers morgenmad. Det er selvfølgelig ikke, fordi jeg vil opfordre folk til at spise, til at drikke energidrikke til morgenmad. Men det er altså måden, jeg starter dagen på, og jeg spiser sjældent morgenmad. Men når vi rammer der kl. 10-11 stykker, så er det altså godt med en måneder eller et eller andet. Så ingen opfordring herfra, men... Det var fandme hårdt at gå på trapperne. Hold op. Ingen opfordring herfra, men det er måden, jeg startede dagen på. Og nu er det ligesom mit liv, I ser. Så det får I altså med. I får det hele med. Altid. Mwah. På grund af det her med Eddie og hundelæge? Dyrlæge, tænker jeg, så var jeg selvfølgelig nødt til at lige ændre nogle planer her i løbet af dagen. Jeg havde en tid ved Lund Nielsen, hvor jeg skulle op og have fået et øjentjek. Synstjek. Det havde jeg kl. 9, men det kunne jeg så ikke komme til. Så nu får jeg en ny, eller nu har jeg fået en ny tid her 11:30. Men inden det, så kan jeg lige nå at få pakket lidt til, at jeg skal til Aarhus, fordi at vi skal vist både træne og, som I kan se, så tager jeg det afslappet, som jeg plejer. Så må det ikke, det går. Jeg har fundet lidt tøj her. Shit. Sæt bare ned med det, ikke? Så er der the all time fave. Og så skal jeg også lige have fundet nogle bukser, og jeg tror sgu også lige at sætte den her med. Ej, det er for sjov, den er ren. Og så så kan jeg altid pakke videre, når jeg kommer hjem en gang, fordi at jeg kan se, at klokken den er værd at være lidt mange. Så det var godt nok. Jeg snakkede for en tid siden om, at jeg overvejede lidt at få en ny objektiv her til mit kamera. Og den linse, jeg er på nu, det er den standard kit, du får med til, når du køber en Sony ZV-E10. Og den er også rigtig fin. Du får faktisk et godt nok billede med. Altså, det er meget vidvinklet. Og den har det her fokus her, som den også er så kendt for, hvor at, den selv fokuserer, når du sætter noget ind foran, hvilket er mega fedt. Men jeg har bare fundet en linse, der lige er en tak bedre. Og det er altså Sigma 16mm 1,4, tror jeg den hedder. Og den skal jeg altså have fat i en gang, så det glæder mig til. Og jeg kommer selvfølgelig til at lave en unboxing, et eller andet video på det, så I lige kan se den i aktion. Men det synes jeg bare, jeg vil sige, fordi at, jeg er så mega hype over det her. Fordi at, det er selvfølgelig vigtigt for mig, at jeg får min video ud i den bedste kvalitet altid. Så det glæder mig rigtig meget til, at jeg lige får fat i den en gang. Og hævelsen på Eddies øje er også ved at aftage. Han ligger bare knuffet for sit ben, så det er jo godt nok. Det er dejligt, at det ikke var værre, end at han kan hygge sig med et ben. Det går, Eddie. Så er Nicoline kommet hjem, og jeg har fået pakket min taske, så der er ikke så lang tid til, at jeg skal til Aarhus. Jeg var lige ved at glemme mit kamera. Jeg står her og skal ud af døren nu. Jeg er bare i Aarhus. Og jeg var lige ved at glemme mit kamera. Det har været lidt katastrofalt. Jeg har før, inden jeg fik mit kamera, selvfølgelig filmet med min telefon, og det er egentlig også okay. Især efter jeg fik en Galaxy 21.
Nej, undskyld, Galaxy 22 er det jo. Men i hvert fald, jeg smutter til Aarhus nu, og så mødes jeg med min lillebror der. Goddag. Der er lige en værste dag. Værste skæv her. Sko. Ej, tak. Ja, de er jo tilbud. Jeg har ikke selv købt dem. Så er vi kommet op i lejligheden her, og nu skal vi til at finde noget at spise. Så vi tager lige Rema. Så har vi været henne, og vi har købt nogle kartofler, skulle jeg til at sige, pomfritter. Og de her lækre kylling et eller andet. Cordon bleu. Hvordan siger man det? Cordon bleu. Cordon bleu, nemlig. Dem har vi lige købt et stykke af, og så... det var højt. Nå, noget hvidløgssovs. Lækkert. Nu skal vi ned og træne, og vi skal have noget protein powder. Det er det ikke. Jo, det er Ragnarok Extreme Pre-Workout. One scoop, two scoop, three scoop. Jeg zoomer ind på dig, når jeg redigerer. Så gør jeg sådan her. Så er vi tilbage her i den kæmpe lejlighed. Og jeg har lige fået pustet kingsize sengen op her. Og ja, så ved jeg egentlig, hvad vi skal nu. Hvad skal vi nu? Det ved vi ikke. Så vi sidder nok bare og kigger ind i en væg. Nu sidder vi lige og skal til at se en film. Så nu kan jeg sidde bare sådan, hvad jeg skal sige. Jeg har selvfølgelig glemt min tandbørste, så Oliver har lånt mig en. Og I kan lige se den her. Den var faktisk mega fed, men jeg kan også sådan her med den. Så med kraften, nu kommer til Aarhus. Jeg vil bare lige spørge dig, hvordan det er at bo i Aarhus. Det ser meget fint. Det er sgu da min gamle cykel. Så er vi på vej ud til en skatepark. Hvad var det nu, den hed? Det kan jeg ikke huske. Nå, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men vi er i hvert fald på vej ud. Robbie Spot. Så det prøver vi. Og jeg fandt linsen. Vi fandt sgu en skatepark her. Der er lidt sne på nogle af ramperne, men vi prøver at se, om det ikke går alligevel. Så fik vi set den her skatepark her, og ja, vi fik faktisk også skatet lidt. Solen er begyndt at komme lidt frem nu her, men der var en del is på det, så der var rigtig mange ramper, der man ikke rigtig kunne køre på. Det var lidt træls, men vi fik spillet skate, og ja. Faldet lidt også. Nu skal jeg op til min søster og op til min nevøs fødselsdag, så der ses vi op. Theo, jeg er din onkel. Hua. What?
I så i køkkenet? Nej, så i køkkenet der. Der var ikke så meget plads. Nej, det var jo der, hvor det gik ud af. Så venner, det var altså alt for den her vlog. Håber I er nødt at se med. Vi har jo nogle spørgsmål eller kommentarer eller noget, som I meget gerne skrive ned i kommentaren, sjov nok. Og ellers så må I gerne like og subscribe, hvis I synes, at det her det var værd at se, og I gerne vil se mere af det. Det kunne være rigtig fedt, synes jeg faktisk. Det kunne jeg godt tænke mig. Fucking god idé, jeg lige fik der. I hvert fald, tusind tak fordi I så med, og håber vi ses i min næste video. Hej!